Hej folkens. Jeg er med min Klamme lillebror. ude på hattejagt i, jeg ved ikke, hvor fanden vi er henne. Hvor der er et eller andet kæmpe stort kammermarked. Altså psykostort. Okay, fedt. Jeg har fundet en hat. Du kaldte den egentlig lille? Det er jo det, jeg siger, det er en pelshund. What the? Hvad for sådan en pels er det? Det er sælskib, og så er det polarrev. Ej, hvor er det bare. Og den er håndlavet i Grønland. Den er vild, faktisk. Jeg kan godt mærke, at den er meget, meget varm. Ja. Så medmindre man skal op på Grønland, så tror jeg, det er lidt for meget varm hat. Og den giver for ultimativt hattehår. Ja, tak. Den er en hat. Den er ren til Oliver Twist. Og der er også 2 andre hernede. Ja, nej. Der var den. Jeg ligner ham der fra Novoplik. Nøj, Albert. Ja, Albert, der var den. Jeg fandt en hat, han fandt en hat, vi fandt 5.000 hatte. Ja. Jeg forstår ikke, hvorfor folk de siger til mig, hvorfor de kigger underligt på mig. Jeg har haft en god Vi skal dag. have kaniner. Rigtig god dag. Rosa kartoffel. Jeg glemte helt at vise jer, at jeg faktisk fik købt en hat. Det er ting. Hvor jeg åbenbart lignede nogle Plego. Den er så fabulous, den er bare... Og jeg blev til en... pingvin. Og alt det der shit, der sker, og lige nu gør belysningen sådan, så jeg ligner en... Jeg ved ikke, hvad jeg ligner. Yay. Nå, men jeg håber, I har kunne lide den her smukke video, hvor vi var På hattejagt. Yay.